Du er helt våd. Ej, det er ikke på borger. Nej, jeg kan ikke se noget. Hvad var det, du lavede med dig selv lige før? Fik du brusbær? Det er svært at gøre med en hånd, hva'? Jeg sprøjter op på din hus. Ja, du sprøjter op på mit hus. Det er svært at gøre med en hånd. Det der tror jeg, du skulle bruge begge hænder. Skal du have brusbad igen selv? Må jeg se, hvad var det, du gjorde før? Op over dit hoved. Jeg vil gerne se igen, ja. Må jeg se? Nu fik du det lige i øjnene også, hva'? Ja, jeg synes, du er en lille smule våd, er du ikke? Du er helt våd. Jeg smagte det til julecreme.